En dag satte en af vores lærere mig ned og fortalte mig, at opdagelsesrejsen ikke længere var en karrieremulighed. Men jeg er her for at fortælle jer, at intet kunne være længere for sandheden. Alt, hvad vi behøver, er at kigge op. Vi er først lige begyndt. Du skulle også se ham. Jeg ville ønske, at jeg havde været der. Måske det var en rigtig god tale i dag. Er far så afsted igen? Yes. En krise derude. Leo, du sidder ikke oppe i Frederikshavn med 10 ansatte længere. Du leder en af de største organisationer i hele Norden. Du har slet ikke plads til følelser. Skat. Hvorfor hedder du far? Hun har det bedst hos sin familie. Jeg har hendes familie! Helvede, hvad foregår der? Hvor meget får du for at ødelægge en familie nu til dags? Men når kommer vi hjem? Du ved godt, hvis det stod som mig, så så jeg dig hver dag. Du er far, Leo. Du har ingen rettighed. Jeg savner min far. Jeg savner min mor.